Hvad så derude? Velkommen tilbage til kanalen. I dag kører vi lige på episode 12. Det er tirsdag, og det vil sige, det er leg day. Jeg skal til at køre afsted mod træning her nu. Jeg har lige spist pre og drukket en aber og sådan noget der, så jeg er ved at være klar. Jeg skal til at komme afsted. Og i dag er sgu lidt en af de dage, hvor jeg bare tænker, at fuck, jeg magter ikke. Altså, jeg gider sgu ikke rigtig afsted, og så er det bendag og sådan noget der, ikke? Altså, det er træls, men nu har jeg spist pre. Jeg skal altså bare til at komme afsted. Og det er især på de her dage, hvor det virkelig bare handler om at komme afsted. Og så skal man altså også bare sørge for at få smadret igennem. Fordi enten så kan man tage afsted og få en lortetræning og have ondt af sig selv. Eller også så kan man tage afsted og gøre det så godt, som man overhovedet fucking kan. Og sørge for, at man får nogle sindssyge resultater. Så nu får jeg altså lige taget mig sammen. Jeg sørger for at smadre godt igennem. Få filmet nogle øvelser. Eller nogle sæt til træningen. Og så kan det godt være, at jeg ikke gider. Men nogle gange så skal man altså bare tage sig sammen. Og det er det, jeg skal gøre i dag. Jeg skal bare tage mig sammen. Og så give den noget fucking gas. Så ja, vi ses bare hen i fitness. Og så skal den bare have fuld smadret til ben. You were scared from not knowing, but I got a feeling that I'll be right here for the rest of my life. Just know that I'll give you love you'll never wanna share tonight. Tonight. But if the world isn't working the way that we found it when we were too young to love, our attention is running, 5 seconds is burning a hole in our racing hearts. I wish we could find the space, a great escape, where we could finally break the mold. If it's us that we want and we're happy after the fall, and I don't wanna change it all. And I don't wanna change it all. Alrighty, det er dagen efter leg day nu. Jeg fik kørt godt på i går, selvom jeg var træt og smadret og sådan noget der, så fik jeg fik sgu klar en god session. Så det er jeg godt tilfreds med. I dag er det onsdag, det er egentlig meningen, at jeg skal rest day, men nu passer skemaet bare lige sådan, at jeg har tid til en upper session. Så den tager jeg sgu nu, og jeg føler mig bare frisk i dag. Jeg havde sådan en suverænt laveste vægt her til morgen. 80,3 kilo vejede jeg. Så det er sgu ret solidt. Nu har vi også lige sat mad ned her fra i mandags. Så det giver god mening, at vægten begynder at falde. Men jeg tænker simpelthen, at nu er det op ad dag. Jeg har lav vægt, så det skal næsten fejres. Så jeg har købt sådan en stor booster her. I ved nogle af dem, der står i køleren i Netto. Så det er lidt i den dyre ende. Men jeg tænkte, nu er det en fejringsdag. Så den tager vi sgu i dag. Men jeg sidder her i bilen på parkeringspladsen ude for fitness. Så jeg vil bare smutte ind og smadre en sindssyg upper session. Okay, jeg mener, at jeg i sidste video fik vist jer, at jeg lige spottede de her drikke i Netto, de her Rick and Morty drikke. Og dem sagde jeg jo, at jeg ville prøve at smage. Så det tænker jeg faktisk bare, at vi gør nu. I mellemtiden har jeg så også fundet endnu en, som er sådan en Minions Candy Can Banan Sparkling Drink. Så den tænkte jeg også lige, vi skulle prøve. Altså, what the fuck er det her? Det ser sgu da for mærkeligt ud. Det er nogle herresære drikke. I kan se her i toppen af Rick and Morty-dåsen. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men der er der sådan en toppen ligner ligesom den der portal, som Rick skyder. Men det ser simpelthen for mærkeligt ud. Men ja, jeg tænker, at vi skal prøve det. Så vi starter med den her Sparkling Green Mix. Nummer 6. Candy Can er det. Rick and Morty drik. Så lad os se, hvad den kan. Det er zero sugar, så don't worry, der er ikke noget der. Og så er det så sour apple. Man kan allerede duften herfra. Sour apple smag er det meningen, det skal være.
Den dufter også af sour apple. Den dufter faktisk lidt af, man kan få sådan noget slik, jeg ved ikke om jeg har prøvet før, men sådan noget, jeg kan i hvert fald huske, at jeg var tosset med det, da jeg var barn. Men det er sådan nogle sprays, man kan sådan, jeg ved bare sprøjte ind i munden, og så smager det sådan noget sour apple. Det smagte meget godt. Og nu ser jeg også lige, at der står en masse her på siden. Keto-friendly, vegan, gluten-free, zero sugar. Ja, det er jo perfekt. Og så skriver de også lige deres Instagram, TikTok, Pinterest ad på siden. Det er jo meget smart. God promo. Men ja, lad os bare give den et skud. Den smager faktisk okay. Altså, det er sådan en ret svag smag, vil jeg sige. Den smager ret meget lidt ligesom den dufter, men bare væsentligt svagere. Jeg synes godt lige, de kunne have skruet lidt mere op for smagen, men det, ærligt talt, det er faktisk en okay drik. Ja, ved du, den smager sgu faktisk fint. Nok ikke lige min nye go-to, men altså, det er en, man har lyst til at købe igen og igen, men det er faktisk helt okay. Altså, det er bedre, end jeg troede. Jeg tror, vi rater den her... så god var den sgu heller ikke. 6 ud af 10 får den. Den har et fedt design, det er fedt, det er Rick and Morty, men smagen er lige lidt for svag. Men okay smag, så 6 ud af 10 får den her. Lad os prøve den næste. Det er så Sparkling Purple Potion nummer 9. Igen, zero sugar selvfølgelig, det er de alle sammen, så der er sgu ikke noget der. Men sweet grape skal den her være, så lad os give den et skud. Den dufter af maling eller sådan noget der, what the fuck. Det dufter herremærkeligt. Der er måske sådan en lille hint af vindrue, men jeg får næsten sådan en helt maling-vibe. Det er sådan lidt mærkeligt. Nå, lad os prøve den. Wow, jeg ser lige her på siden, der står, der er sød kartoffelkoncentrat i. Det er sgu da mærkeligt. Nå, den smager... Ja, hvad fanden smager den af? Den smager lidt ligesom, hvad er det, Ultraviolet Monster, hvis jeg prøver den. Den smager sådan lidt derhen af. Bare ikke helt lige så frødet, og ikke helt lige så meget tryk på smagen. Så igen, jeg savner sgu, at der er lidt mere gang inde. Altså, der skal ske lidt mere. Men altså, ja, udmærket smag. Lidt ligesom Ultraviolet. Bare ikke helt lige så god. Og så, ja, der mangler sgu bare noget knald på. Den her får 4 ud af 10 gør den. Den er ikke sådan super god. Altså, det smager okay, det kan godt drikkes. Det er en, man hælder ud, men det er heller ikke en, man har lyst til at køre ned hele tiden. Så 4 ud af 10 til den. Den sidste her, Candy Can Sparkling Banana Drink fra Minions, den er jeg sådan lidt spændt på. Jeg er tosset med banan normalt. For eksempel der mit pre-meal, der er jo banan på, og det smager bare topfrøden. Så jeg har høje forventninger til den her. Jeg håber sgu, den er god. Hvis det er sådan en lækker banandrik, så kunne det godt være en, jeg køber igen, tror jeg. Men lad os se på det. Crisp lyd. Allerede der kan jeg bare dufte. Det dufter mega lækkert af banan faktisk, så det er en god start. Jeg skal se, om der er noget sjovt i. Der er arabisk gummi i, simpelthen. Det ved jeg simpelthen ikke, hvad er. Men ja, det lyder fedt. Dufter virkelig meget banan. Altså hvis den smager ligesom den dufter, så er det sgu godt. Den dufter sådan af skumbanan. Altså simpelthen, det er hvad den dufter af. Og det er jo meget lækkert. Alle kan lide skumbananer. Men jeg skal give den et skud. Det er faktisk en ret god smag, vil jeg sige. Altså man kan klart smage, at det er banan. Det er en ret sådan, ja, det er en ret god banansmag. Men igen, jeg kunne godt bruge, at der var sådan lidt mere tryk på. Altså den må gerne lige sådan slå til. Det synes jeg godt, at det her Candy Can, hvis I ser med mere tryk på smagen. Men altså, det smager faktisk meget godt. Mangler bare lige lidt ekstra gas. Men det her er faktisk klart den bedste af de her 3. Ja, måske ikke en, man har lyst til at købe hele tiden, men den er sgu faktisk okay at prøve, vil jeg sige. Ganske udmærket. Den her, den får 7,5 ud af 10. Det er sjældent, man ser sådan en sodavand med banansmag, så det synes jeg er fedt, de ligesom går ind og gør det. Det er der flere, der gerne må.
Hvis der var en amber med banansmag, ikke? Damn. Det havde jeg været tosset med. Ja, 7,5 ud af 10. Simpelthen. 7,5 ud af 10. Men det var så de drikke. Jeg tænker, at hvis jeg spotter nogle andre flere fede drikke, eller hvis der er noget, I gerne vil se, jeg prøver, så skriv det endelig, og så holder jeg også selv øje med, om der lige pludselig er noget sjovt. Og den der energidrik tierlist har jeg altså heller ikke glemt. Den kommer på et tidspunkt. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan det skal gøres, fordi det skal jo gøres ordentligt. Jeg er jo en energidrik-kondensør af verdensklasse. Så det skal gøres ordentligt, hvis det skal laves en tierliste. Men det var lige det her segment. Så snakkes vi bare ved på et andet tidspunkt. Okay, så bliver det sgu fredag morgen. Min vægt ligger stabilt sådan lige omkring 80,7-80,8 kilo lige nu. Så den er begyndt at ligge sådan rimelig godt under 81. Jeg har ikke noget at filme med noget ekstra. Jeg tænkte bare lige hurtigt, at jeg vil opdatere med, hvordan vægten har været i løbet af ugen. Og så vil jeg også bare gerne sige mange tak, fordi jeg gider at se med. Jeg håber, I kunne lide videoen. Smid gerne et like, hvis I kunne. Og ellers så ses vi bare i næste uge. Hej.